det galt. Ja. Kommer til at sige lidt forkert tal. Der er også mange mennesker, der står og læser op. Ja, lige præcis. 9.589 stemmer. Den er holdt deroppe også mange stemmer. Næsten 10.000 stemmer. Og det gør altså, jeg tror simpelthen, at man ikke kommer til at gå røre ved, at Otte skal Bayerner simpelthen bliver vinderne af MGP Nordisk. Eller MGP Men nu siger han jo, at vi skal til den største landsdel, så alt kan ske nu, Signe. Ja. Vi skal til Øst-Norge, og her kan der være rigtig mange stemmer. Der er åbenbart mange mennesker, der bor i Øst-Norge. Ja, men alligevel, de har jo virkelig mange stemmer nu i forhold til. Han har taget pænt tøj på. 8.000 point til min familie. Rigtig flot gået. 8.280. Ja, selvfølgelig godt være, det kan nå at ændre sig. Melodi nummer 8. Vi liker at danse. 14.000. Hold med! Nu sker der noget. 14.000. Der rykker de helt op på en anden plads. Ja. Og melodi nummer 1 tænker nu for Men det er stadig med den samme rækkefølge. Melodi nummer 1. For 17.710 stemmer. Hold da op, ja. Og rykker dermed op på en anden plads. Og nu må vi så se. Ja. Men i hvert fald ikke mindst. Sidst, men i hvert fald ikke mindst, siger han. Melodi nummer 10, Ure jeg skal bena med 38.000. Det var, siger han 38, det er 38. Et eller andet hold. Fantastisk. Vi har simpelthen en vinder Og jeg af tror, det kan sige en MGP. sikker Det kan man sige. Af MGP i MGP i Norge i 2008. Deres nummer 8, jeg skal bærne. Hold da op, de må Og have forsøgeren er nu blevet helt væk, fordi hun er så lykkelig. 60.000. Men nu må vi se, her nærmer de sig i hvert fald scenen for at få hyldelsen. Ja, og man må sige, det er virkelig en sikker vinder. Hold op, de fik mange stemmer. Det var næsten mindet lidt faktisk om det danske, hvor der var virkelig mange.